Skytteforeningen af 1912, der har købt denne forestilling. De har i hvert fald ikke glemt klapperne. Sidste gang var det blikkenslagerne, der var her, så det tog i lidt tid at løje stemningen. De skal ikke tage den her, ja. Jeg er sådan lidt urolig og står og smiler hele tiden. Det er fordi, at de er ved at vide loftet hernede under scenen. Det kilder sådan under fødderne. Dag med jer. Dag, gutter. Dag, Max Let. Lækkert sæt tøj, du har på i dag. Det må jeg sige. Gud ved, om det kommer på mode igen. Trappen hernede, der stod der en tigger, som i det, han rakte hånden frem, sagde, jeg har ikke fået en bid i 3 dage, så jeg bed ham selvfølgelig. Lad mig lige se, hvad er klokken? Nej, er den ikke mere, ja. Den har jeg fået af Stilommer til en urpremiere her, ja. Det er Preben Kås, der har leveret viserne. Jeg kommer følgelig ind for radiohuset i Rosenørns Allé. I svingdøren mødte jeg Hækkerup, der venligt nikkede til mig og sagde tak for mange pussy indfald. I lige måde, herr økonomiminister. Ved du hvad, jeg er egentlig meget interesseret i at vide, om der er nogen hernede, der har set Dirk Passer Shows før. Det er bare sådan for sjov skyld, jeg godt kunne tænke mig at vide det. Er der nogen, der har været her før til andre? Der er en der, en der. Nå, der er jo mange, ja. Vil I gerne aflevere deres navn og adresse ved udgangen? Fordi Claus Pag, han skal bruge nogle statister til den næste forestilling. Gengangerne. Bagefter skal den få øvrigt på turné. Og det eneste sted, de ikke opfører den, det er Horsens, der opfører de inden for murene. Ja, hvad kan jeg ellers fortælle? Jeg kunne blive ved. Jeg har så mange brokker, at jeg netop har åbnet en vitsbutik. Min første kunde har meldt sin ankomst, nemlig herr Pilgaard, som nok er lidt forsinket. Han er ude i tv i byen. De skulle bruge en antenne. Ja, der ender. Jeg var for øvrigt ind og se hans sidste nye film i går. Aftes. Jo, jeg trængte til at være lidt alene. For hør der, jeg er lidt bekymret for ham på tiden. Han ser så sølle ud. Jeg tror, det er fordi, at han er så lang. Han får aldrig varm mad. Nej, jamen du kan jo høre, det småtripper derude. Ja, du. Ja. Jeg har lige snakket om det, og jeg var inde og se dig spille hovedrollen i en film. Det tårnhøje helvede. Nej, men... Goddag. Og velkommen i min vitsbutik. Hvad kan jeg så gøre for dig? Jo, jeg vil gerne se på en vits. Ja, en vits så gerne. Er det nu en bestemt vits, du ønsker? Nej, ikke. Men jeg tænkte mig, at det skulle være en, som var... Hvad skal vi sige? Sådan, en, der var sådan lidt morsom. Ja, ja, lidt morsom, jeg vil, ja. Skal det være til dig selv, eller er det en gave? Det er en gave til mig selv. Nå, på den måde. Ja, en gang imellem, så skal... Skal jo være lidt god ved sig selv, ikke? Ja, det skal man, ja. Det har du sandelig ret i. Hvor meget har du tænkt dig at ofre på, sag? Nå, jeg vil sige, jeg kunne jo godt tænke mig. Jeg kan godt smide sådan 10-15 kroner ud. Ja, det var dejligt. Endelig en generøs kunde. Du kan da ikke begrebe om, hvor mange kommer herind. Jeg håber, man får sig et billigt grin. Lad mig nu se, hvad vi har i kassen her. Jo, her er en. Den tror jeg vil passe dig. Føl en gang. Var bare fin kvalitet, ikke? Ja, den føles lidt fugtig. Så. Ja, det er vel ikke en af de vandede? Hvor kan du sige sådan noget? Prøv at føle igen, men denne gang uden handsker. Jeg tager den, hvis den ikke er for dyr. Den koster 5 kroner. Skal jeg pakke den ind, eller vil du høre den med det samme? Jeg tror sådan set godt, at jeg vil høre den med det samme. Udmærket. Der er nu opfundet en slags p-piller,
der vejer 2 tons. Jo, lige der. Ja, undskyld, jeg afbryder, men der er ingen, der kan sluge en pille på 2 tons. Nej, men det er heller ikke meningen. Hun ruller den bare hen foran sovekammerdøren, så kan manden ikke komme ind. jeg ved ikke rigtig. Du har vel ikke den samme vits, bare uden piller? Desværre nej, men jeg har en her, som måske er noget. Den udspilles i de mere sofistikerede. De mere sofistikerede cirkler. Lidt dyre naturligvis. 8 kroner plus moms. Lad mig prøve den en gang. Ja. Det var 2 kirurger, der var specialister i skønhedsoperationer, der udvekslede erfaringer. Den ene sagde, jeg advarede Lady Hamilton imod at få så mange ansigtsløftninger, men hun insisterede, og nu vil hun sagsøge mig. Hvorfor, spurgte den anden? Jo, hun har fået fuld skæg. Udmærket, udmærket, den tager jeg. Jeg samler på antikviteter. Måske kan jeg interessere dig i en anden lille en her. Den er ganske kort. Det er manden, der kommer op til lægen og siger, doktor, der er ingen, der tager mig alvorligt mere. Hvorpå doktoren siger, åh, det er deres spøg. Den er nedsat. 2 kroner. Hvorfor det? Ja, Kai Løvring forsøger sig med den. Hør, du har ikke den med fluen i suppen? Åh, du tænker på den, hvor manden siger, tjener, der er en flue i min suppe, og så siger tjeneren, det skal det ikke være ked af. De får erstattet det, den har drukket. Ja, lige netop den, ja. Desværre, den har vi ikke på lager. Åh, det er jeg ked af. Men vi har en, hvor det ikke er suppe, men is a la melba. Måske det var noget... Jeg må høre den. Ja, tjener, der er en flue i min is a la melba. Mild, vel her, jeg skal straks strikke et par vandre til den. Du, har du den der, har du den med den lille dreng, der siger, far, jeg kom til at sluge dit barberblad, hvorpå faren siger, det gør ikke noget, min lille ven, jeg bruger bare elshaveren. Nej, den kender jeg slet ikke. Er den god? Jeg vil sige, den glider ned. Nej, men jeg tager den der, og den, og den der. Ja, det bliver lige 19 kroner. Hvad med at købe en halv vits for den sidste krone? En halv vits for en krone? Ja. Ja, kan jeg selv vælge, om det skal være den første eller den sidste halvdel? Frit valg. Så vil jeg gerne have pointen. Pointen, ja. Lad mig se. Pointen lyder sådan her. En giraf, sagde tatovøren. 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 Det er ligesom ikke rigtig særlig morsomt. Der mangler noget. Men hvad kan man forlange for en krone? Giraf, sagde tatovøren. Ah, det er ikke til at holde ud. Her er en krone. Lad mig så få den anden halvdel. Ja, så gerne. Her er den. Jeg vil gerne have en sød lille missekat tatoveret lige over det højre knæ, sagde pigen. Nå, jeg har ellers en bedre idé end en missekat. Så hvad er det, sagde pigen? En giraf, sagde tatovøren. Sikke noget svindel! Sikke noget humbug! Det er direkte at føre folk bag lyset! Hvad er der i vejen her? Kan du se det skilt deroppe? På første sal, det var der så massage. Ja. Ved I, hvad de våber at byde ind på deroppe? Nej. Massage! Den
Næste sketch foregår på politigården. Bjørn Pukker og Møller, der spiller kriminalbetjenten, stiftede vi et glædeligt bekendtskab med i sidste DP-show. Men hvem har jeg fået til at spille den frøken, der kommer op for at snakke med ham? Gæt en gang. Lili Broberg! Hvad drejer sagen sig om? Jeg søger en barnefar. En barnefar? Ja vel, udmærket. Ja, ikke sandt, sådan ser jeg også på det. Jeg træffer ham ind i Tivoli. Ja tak, ja tak. Et øjeblik. Først og fremmest må jeg have at vide, hvad de hedder. Trullerulle Hansen. Trullerulle Hansen, ja. Men og adressen? Nattergallevej nummer 19. Mm-hmm. Ja, jeg træffer ham altså ind i Tivoli. Ja, ja, altså vent nu lige lidt, vi er ikke færdige. Manden, de ønsker efterlyst. Hvad hedder han? Ja, bare jeg vidste det. Nå, det ved jeg altså ikke. Nej. Nå, ja, det var meget uheldigt. Ja, ikke sådan, de kan tro. Jeg har også ærget mig lige siden. Ja, det forstår jeg. Hvordan ser han ud? Åh, tal ikke om det. Må jeg ikke tale om det? Han er slet ikke til at beskrive. Høj, elegant, bredskuldret, mørkrøllet hår, stålgrå øjne, horn, briller, et lille overskæg, lys, bløde hatten, cotton coat og brune sko. Han er slet ikke til at beskrive. Nå, men de træffer mig altså i Tivoli. Ja, i ballonken. Nå. Nå, de gjorde hans bekendtskab i luften. Ja. Nej, det vil sige nej, nej, vi sad ved at sige en ballon. Når han var oppe, så var jeg nede. Når han var nede, så var jeg oppe. Der var hele tiden seks balloner imellem os. Nå, ja. Nå, det var altså først, at de kom ned på jorden, at bekendtskabet blev indledt. Ja, han kom hen til mig og sagde, god aften, frøken, kender vi to ikke hinanden? Ja, de sagde selvfølgelig nej. Nej, jeg sagde selvfølgelig ja. Sagde de ja? Ja. Nå, og hvad så? Så gik vi hen og spiste is sammen. Nå, og hvad så mere? Så sagde det pludselig bum. Hvad sagde det? Bum. Bum? Ja, det var fyrværkeriet, der begyndte. Nå, og sådan så. Ja, og så sagde han, nu må vi to vist se at komme hjem ad, lille frøken. Åh, det anede mig, og de sagde ja. Ja. Åh, kvinder, de aldrig bliver klogere og videre. Så gik vi ud og fik fat i en vogn, og så fik han min adresse, og så kørte han mig hjem. Ja, jamen så er sagen klar, så forstår jeg alt. Der skete det altså. Hvilket? Ja, det hele. På Nattergallevej 19. Gud, nej, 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 der skete ingenting. Jeg stod ud, og han kørte videre. Siden har jeg ikke set ham. Jamen, du er almægtig. Hvorfor vil de så have ham eftersøgt? De har jo ikke noget barn med ham. Nej, men jeg vil så forfærdelig gerne have et. Jeg stod og smadsludrede med Jørgen Ry herude før, og han spurgte mig, om jeg vidste, hvorfor der ikke kom kaniner i ABC-teatret. Og så sagde jeg, nej, hvorfor? Jo, de kan ikke nå op til billethullet, sagde han så. Men, ja. Men her er han i hvert fald. Jeg har lige været nede efter to teaterbilletter til Det Kongelige. Altså på Artes Kommunens, Kulturministeriets og Sygekassens regning. Billetterne er til Gurli Margrethe. Strengt taget kan hun klare sig med en. Men man tager jo, hvad man kan få, når det går over det offentlige. Jeg er selv overkontrollør på Det Kongelige. Der kom en aften en mand fra provinsen. Han købte billet fire gange. Men så spurgte jeg ham også, hvad det skulle forestille. Forestil, sagde han. Hver gang jeg prøver på at slippe ind, så river du min billet over.
Han var af den slags, der troede, at Romeo og Julie handlede om et sølvbrudepar. Bare fordi der på plakaten stod i aften 25. gang. En anden aften kom der en herre, som havde fået en lille en til ansigtet. Stik mig en billetsøster, sagde han til billetdamen. Skal det være til Tosca, spurgte hun, eller til barberen i Sevilla? Nej, nej, sagde han, det skal sgu være til mig selv. Så spurgte hun, om det skulle være på gulvet eller på balkongen. Det ved jeg ikke, sagde han. Hvad spiller I på balkongen? Så ville han vide, om det var et lystspil eller et sørgespil. Nej, sagde billetdamen, det er et gæstespil. Så ville han hellere tage andet spil. Men så stak hun ham en billet til første række, og så sagde han, har I ikke noget lidt nærmere på? Så sagde hun, jo, men så får de altså deres navn med på rollelisten. Sidst jeg var i rigtigt teater, det var til premieren på en af vores store sommerrevyer. Jeg sad og grinede i 2,5 time, men næste dag stod der i avisen, at jeg ikke havde moret mig en skid. I sin tid var jeg også ude på det nye og se Vidunderlige Kælling. Men efter min smag spillede de lidt for platonisk. Ja, så kan man selvfølgelig spørge, hvad forstår man ved platonisk? Jo, det er lidt af det samme som at blive inviteret ned i en velassorteret vinkælder på et glas lunkent kernemælk. Nu er billetdamen her på Det Kongelige. Jeg ved ikke, hvad hun var ude på, men en aften, da hun havde gjort kassen op, spurgte jeg, om vi skulle gå over og se Tant og Fjas på sengekanten. Hun sagde sgu ja. Men nu er ikke noget, jeg sad og græmse, sagde hun. Det kunne jeg aldrig finde på, sagde jeg. Aldrig. Ikke med alle de mennesker omkring os. Nå nej, sagde hun. Men vi kunne jo da også sætte os op på bagerste række. Vi havde kun set lidt af filmen, før hun blev sur. Fingrene væk, Columbus, sagde hun. Nu har du vist opdaget nok. Der er ellers stadig gode penge at tjene ved teatret. Jeg ved for eksempel, at en af primadonnerne, jeg skal ikke nævne navne, men her inde hos os, har lige fået tilbudt 100.000 for at blive endnu en sæson i København. Tilbuddet kom oppe fra Aalborg. På premiereaftenen forleden fik hun 3 store buketter røde roser. Bagefter var hun godt sur. Men hun havde også betalt for 4. Nå, men hun er nu heller ikke helt ung. Jeg har ladet mig fortælle, at hendes dåbsattest er ridset på en runesten. Når hun får ansigtsmassage, tager massøren takst per herre. Men rynkerne, dem ser man ikke. Bare hun husker at sætte en tøjklemme i nakken. Forestillingen som sådan, den er dødssyg. I aftes for eksempel midt i anden aks, var der en herre nede i parkettet, der råbte, vi har lige søget at slukke lyset, jeg vil gerne sove. Nej, lad være med det, lød en damestemme op fra balkongen. Min mand og jeg vil godt læse lidt endnu. Jo, det er meget sjovt at være ved teatret.
tak. Men det er jo Mathisen, direkte hjemkommet fra Paris. Kom ind, Mathisen, kom ind. Sid ned og fortæl. Ja. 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 Må jeg så høre, hvordan gik det? Hvordan var så Paris? Ja, jeg også udstillingen, den var jo meget stor, det var den. Den kunne have været oppe i anlægget, så... Det var da godt, at de havde lavet den i Paris, hvor der er meget, meget, meget bedre plads og sådan. Ja, ja. Ja, vidst så. Ja. Jamen, fortæl nu, Mathisen, hvad skete der? Ja, jeg gik jo så ind og købte en billet, og så gik jeg af, og så jeg på savnet, der var mange fine ting, der var. Blad an, en stor, flot, forkromet impulsforflytter med linksgevind. Jeg købte 3 af dem, og så var der... Ja, det er meget godt, men fortæl nu, hvad mere? Ja, så var der også en automatisk volumenforstøver med små blå transistorer, som kan sætte vores omsætning op til, jeg vil sige... Ja. Jamen, hvad var der ellers i Paris, Mathisen? Hvad var der ellers? Fortæl nu. Der må der være noget i Paris, som ingen andre byer har. Ja, når de tænker på Eiffeltårn og Triumfbuen. Empire State Building. Nej, Empire State Building. Jamen, ja. Det ligger jo i London. Ah. Ja, vi taler om... De flytter jo rundt på det. Jamen, vi taler om Paris. Hvordan var der? Traf de nogen, jeg mener... Nå. På den måde, jeg satte mig jo på en bænk på Champs Elisabeth der. Så kom der godt nok en lille lafe pige og satte sig hos mig. Nå, ja, ja. Ja, det gjorde hun. Ja. Og hvad så? Og så sagde hun noget, og jeg ikke forstod, og så sagde jeg noget, hun ikke forstod. Det var lidt nok at forstå. Så jeg mener det var jo Paris, det var jo ikke ligesom hjemme i Assens, det var. Nej, det forstår jeg, Mathisen. Jeg forstår. Og hvad så? Ja, så fulgte vi af hen til hendes boudoir. Dernede på de kanter, der bruger de boudoir. De bruger ikke værelser. Det er jo Paris, det er jo ikke ligesom hjemme i Assens, det er det. Fortæl nu, kom nu, ja, Mathisen. Der var meget fint, det var der sådan med rødt lys og rødt plys og himmelsænker og silkepuer. Der stod sgu også et kasseapparat. Ja. Jo, det var Paris. Det var ikke ligesom hjemme i Assens. Videre, Mathisen. Når vi sagde så lidt på himmelsængen og fik et glas, jeg viser mig en dårlig nok, hvad det har været. Det må have været halv cognac og halv cocktail. Tog hun ellers kjolen af, fordi vi var sådan begyndt at småsvige. Så stod hun der i næsten ikke ret meget andet end sådan noget sort spindelvævsflammer. Nej, jeg kunne jo godt se, at det var Paris. Det var ikke ligesom hjemme i Assens. Nej. Ja. Og hvad så, Mathisen? Ja, så lagde hun en plage på transistoren. Og det var sådan noget fransk navn. Det var ikke skæv Torvald. Det var Paris. Det var ikke ligesom hjemme i Assens. Det var det altså ikke. Nej. Og så hun det halve af det røde lys, og hun forventede, og der kunne vi lige skimte det halve af Eiffeltårn og sådan. Og det var meget fikst bygget op alt sammen. Ja. Det lignede overhovedet ikke Assens, det gjorde det ikke. Det var Paris, det var det. Ja, men kom så med resten, Mathis. Hva? Kom med resten. Resten? Ja. Ah, det var sgu ligesom hjemme i Assens. I den næste sketch, som vi har kaldt tilgivelse, er personerne Hansen, Ulf Pilgaard, Jensen, Preben Kås, fru Hansen, Lili Broberg. Her står de. Ja, her står jeg. Er der noget galt? My wife. Deres kone? Jamen, hvad var med hende? Hun vil skilles. Skilles? Hvorfor? Hun påstår, jeg bedrager hende. Med hvem? Nå, forskellige. Jamen, hvor har hun dog sådan noget fra? Hvem fanden har sladret? Der har altså været andre. Åh, enkelte. I ny og næ festlige lejligheder. Det var trist. Trist, det kan de bande på, det ikke var? Oh, ja.
Nej, jeg mener, at hun vil skilles. Kan det ikke undgås? Jeg ser ikke, hvordan. Men har de indrømmet det hele over for hende? Jeg har ikke indrømmet en stabelse. Jamen, menneske dog, ak. Så er det jo der, falden ligger. Altså, tilstå blankt alt, hvad de har bedrevet, ikke? Sig, at de er fortvivlet, at de angrer bitterligt, og at det aldrig skal gentage så ofte. Og gamle ven, hun vil tilgive den. Tror de? Der ved det. En kvinde elsker at tilgive, så der har vi hende. Gør nu, som jeg siger. Fald hende om halsen og gå til bilet. Good luck. Åh, trold. Et øjeblik. Jeg må snakke med dig, trold. Ikke tale om. Jo, du skal høre på mig. Jeg beder dig om det. Jeg bønfalder dig. Jeg får ikke fred i mit hjerte, før jeg har fortalt dig alt. Om hvad? Kvinderne. Se. Du indrømmer altså? Jeg indrømmer, jeg har været i fjols, en nar, en tåbe. Hvad så jeg dog i dem, disse små, ligegyldige hemstre gimser? Hvad betød de for mig i forhold til dig, trold? Intet. Mener du det, Aske? På min spejderære. Fortæl mig, hvem der har været. Så skal jeg forsøge for denne ene gang skyld at tilgive og glemme. Med glæde, trold, med glæde. Lad mig nu se her i min lommebog. Ja. Først så var der jo det lille blåbær, jeg traf i baljerne i Tivoli for 2 år siden. Fiks, rødhåret, hygge, råhygge. Bekendtskabet varede fra den 16. i 6. til ens mand vendte hjem fra Belgisk Kongo den 22. i 7. Så holder sådan noget jo op af sig selv, ikke sandt? Jo. Ja, nummer 2 hed frøken Thompson og boede ude på vestkanten, høj, mørk, venskabelig anlagt, men togpengene, trold, togpengene. Det måtte gå i sig selv igen efter kun 6 dages forløb. Ak ja, ja, lille tommer. Så kom vi til frøken Petersen fra kontoret. Også frøken Petersen? Ja, men okay, ja, det var kun en bagatell. 2 små rockholde dage i Hornbæk. Ja, fik sgu kolde fødder. Så vi går videre. Gerda. Hvilken Gerda? Ja, hvilken Gerda. Lille buttede smilehuller her og der. Drønende fraskilt. Det var vel nok en stor misforståelse med Gerda. Og så har vi Marie fra Smallegade. Pjatnare streger. Og nussepigen med egen indgang. Vanvittigt tåbeligt. Og til slut Tulle, som jeg gjorde det forbi med i forgårs. That's all. Har du nu nævnt dem alle? Du har ikke fortiet noget for mig. Ikke en. Hvad med den nye ekspeditrice over i blomsterforretningen? Jeg har aldrig set hende for mine øjne. Den lille danserinde, der er flyttet ind hen i nummer 27. Jeg aner ikke, hvem du taler om. Eller den franske stuepige, de har fået ude hos Grosserer Lund. Jeg har ikke været hos Grosserer Lund i flere måneder. Ja, så tror jeg dig. Og så tilgiver jeg dig, Eskild. Husefar. Nå, gamle ven, hvordan gik det så? Har deres kone tilgivet dem? Ja, det kan de bande på, hun har, og ikke nok med det. Hun har givet mig 3 glimrende fiduser. Værsgoet, den næste. Goddag, herr doktor. Hvordan har de det? De har vist ikke været her før. Nej, det er min debut. Nå, ja. Værsgo, sid ned. Mærke tak. Hvor meget vejer de? En 111 stykker med tøj. Hvorfor beholder de tøjet på, når de tager vægt? Jo, for ellers så kigger folk sådan på mig ind på hovedbanen. Sig mig, har de fået taget blodprøve for nylig? Ja, færdselspolitiet tog en i går aftes, siger jeg. Og da de havde kigget lidt på den, så kom de en oliven i. Ja. Ryger de meget? Ryger? Jo, se! Klokken 8 om morgenen! Der tager jeg gerne en cigaret eller 3 nærmest for ligesom at komme i gang. Derefter ryger jeg ikke, før jeg sidder ved morgenbordet, så nyder jeg en cigar sammen med morgenavisen og kaffen. På vej til jobbet ryger jeg aldrig mere end en 3-4 cigaretter, måske 8, men så heller ikke flere. Mens jeg arbejder, er det svært at ryge, så det bliver ikke så ret meget mere end en 5-6 cigarer om formiddagen, og det samme om eftermiddagen. Resten af tiden ryger jeg kun pibe, bortset fra i ny og næ, et lille dash af hash, ikke sandt der? Ja, vel, ja. Og om aftenen... Ja, hvordan er det med spiritusen? Jo,
se. Klokken 8 om morgenen tager jeg en dobbelt snaps for ligesom at komme i gang. Men derefter så rører jeg ikke noget, før jeg får morgenmad, så jeg må indrømme, at jeg tager en enkelt pilsnøl til at skylle de fire røde olbergensere ned med på den måde. Men ved frokosten sker det naturligvis, at jeg får et par stykker af de kørle. Til kaffen hører jo en enkelt træstjernet henysy, eller tre enkelte enstjernede barringskabet går op, ikke sandt? Til middagen drikker jeg aldrig andet end hvidvin og rødvin. Det skulle da lige være lidt portvin og et par schusser bagefter. Om aftenen. Ja, sig mig, har de overhovedet tid til at spise? Jo, sen. Klokken 8 om morgenen spiser jeg et enkelt stykke med sild, så den ligesom får at tage den grimme smag af tandpastaen. Så en 5-6 stykker med rullepølser og marmelade. Jeg skulle jo gerne have plads til frokosten. 2-3 små lune retter, ikke sandt, for uden det kolde. Om eftermiddagen kvikker jeg mig lidt op med et par kopper chokolade og et par studenterbrød, rundet af med en sær snegl. Men det er faktisk først om aftenen, jeg får noget at spise, en kvik forret, 3-4 retter varmt, og hvis jeg for eksempel skal i teatret, en 0,5 liter premiereis, ikke sandt? Ja. Om aftenen... Ja, sig mig så, hvordan er det med kvinderne? Jo, se! Klokken 8 om morgenen. Horoskopet! Er man født mellem den 21. december og den 20. januar er man stenbuk. Det er karakteristisk for stenbukke, at de altid overdriver temmelig kraftigt, og at de har tilbøjelighed for hypokondri. De mener altid, de er syge, men lever alligevel længere end alle andre. Methusalem var stenbuk. Han blev 900 år, selvom han gik til lægen hver eneste dag. Skal vi invitere en stenbuk herind og se, om det kan være rigtigt? Hjælp, hjælp! Herovre har luft! Jeg må have luft! Man kan jo ikke ånde her hurtigt! Luk vinduet op! Hurtigt! Nej, det er for meget! Det er for meget! Jeg får lungebetændelse! Luk det lidt i! Luk det lidt i! Nej, det er for meget! Det er for meget! Midt imellem! Sådan! Sådan! Det er bedre! Har de det bedre nu? Hvor skulle jeg vide det fra? Er jeg måske læge? Hvorfor står de og holder på deres håndled? Jeg tager min puls, men jeg kan ikke finde den. Hvorfor ikke? Min læge tog den i morges. Sig mig gang, sidder min næse fremad? Hvorfor skulle den ikke gøre det? Jeg kom til at dreje hovedet forkert i morges. Forstår de? 8 gange i træk, jeg fik det drejet 2 hele omgange. Mm. Det lyder temmelig farligt. Ja, det er i hvert fald ubehageligt. Man ved ikke, om man kommer eller går. Men det var værre endnu, da jeg sad herude i venteværelset for lidt siden. Hvad skete der? Mit hjerte holdt op med at slå i 10 minutter. Det er umuligt, hvis hjertet holder op med at slå i 10 minutter, så ville de være faldet død om. Ja, det gjorde jeg også. Hørte de ikke braget, da jeg væltede? Nej. Nå, men det gjorde jeg, og jeg var endda død. De har virkelig et interessant helbred. Går de ofte til lægen? Ja. Jeg skulle for øvrigt også have været der i går, men jeg kom ikke. Hvorfor ikke? Jeg var syg. Anker. Undskyld, men hvad er det, de lige tog i munden? Et termometer. I munden? Ja. Det er det eneste sted, man kan gå med det på gaden. Min kone venter mig i café Nakken og Næsen. Vi skal spise aksahalssuppe. Jeg er ikke den sidste sigøjner. Jeg vil finde et sted, hvor jeg egner. Hold fugt!
Lillemor, jippie! Tjener to oksehalssuppe. Du er jo beruset. Nej, jeg har ikke smagt en dråbespiritus, siden jeg kom ind ad døren her. Hvor har du været? Skydebanen, skinboksen, skadestuen, skål! Tjener to oksehalssuppe. Og det byder du mig i vores ægteskabs 12. år. Kan du ikke lide oksehalssuppe, så skal du ikke have oksehalssuppe. Så tager vi oksehalssuppe i stedet for. Tjener to oksehalssuppe. Tak, målet er fuldt. Nu kan jeg ikke mere. Til vores bryllup mødte du op imellem armene på to af dine solebrødre. Stemmer. Appetitvækker Thomsen og natkjole Løtter Larsen. Stemmer. Året efter på min fødselsdag blev du fisket op af kalkbrænderihavnen med 6,8 promille i blodet. 6,8? Nej, Axel. Stemmer. Tjener to oksehalssuppe. Da lille Bernhard skulle døbes, gik du ned for at blive barberet, og jeg fandt dig først 2 år efter. I Hvides vindstue. Sammen med barberen. Stemmer. Juleaften. Juleaften i fjor blev du pumpet ud på hovedbrandstationen. Med håndsprøjte. Stemmer. Tjener to oksehalssuppe. Og i dag, hvor vi har aftalt at spise middag sammen her, indfinder du dig 2 timer for sent. Syngende huden og døddrivende drukken. Stemmer. Det er slut. Jeg har villet det længe, og nu gør jeg det. Bæret er flyt over. Farvel, old fuchs. Jeg skylder mig. Tjener! Tjener! En oksehalssuppe! Sketchmuseum! Det er ligesom med eddike ekstra gang. Sketchmuseet har også en kvindelig gæst, en dejlig pige, der som mænd har trådt sine første revysko her på ABC-teatret, Judy Gringer! Sketchmuseet foregår på et hotel i Fjordkøbing. Personerne, portien, Bjørn Pukker Møller, herren, Preben Kaas, damen, Judy Gringer. God aften, portier. Har dit værelse? Beklager. Alt er optaget. Hele hotellet er belagt. Åh, et lille forfrosent enkelrum findes der vel. Prøv om de kan trylle, hva'? Jeg kan eventuelt ordne et dobbeltværelse oppe på 13. etage. Det er det eneste, der er ledigt. God aften, Putti. Jeg vil gerne have det værelse. Jeg står netop og forklarer det her. Alt er optaget. Poner et dobbeltværelse på 13. etage. Udmærket, det tager jeg. Hvad sidder bag min bagage? Ja, ho. Ja, jeg kom først. De kunne ikke tænke dem at vige pladsen for en dame. Ja, altså undskyld, men kunne den dame og den her ikke tænke sig eventuelt der? Nej, det kan jeg absolut ikke tænke os. Ja, halverer, mener jeg. Ja, altså vi kunne stille et skærmbræt op mellem sengene. De mener vel ikke, at jeg skal bo sammen med en vildt fremmed herovre? Jeg tror faktisk, at det er det, portien mener. Og mig kan de stole på. Ja, jeg har ikke gået i søvne, siden jeg var 2 måneder. Jeg har aldrig gjort det. Jamen, så er vi enige. Nej. Altså, hvis den herre og jeg nu beder dem rigtig pænt... Så siger de ja, ikke? Nå ja, for den ene gang skyld. Karamba! Værsgo, det er denne vej. Værelse 518. Værsgo, således. Nu har jeg stillet et skærmbræt op. Den dame bor til højre, og den herre til venstre, kan ellers være til tjeneste med noget. Ja tak. Lidt natmad, et par guldhalsede, en halv konjak. Vi skal ingenting have. Nå, jamen, så vil jeg ønske den dame og den herre en god, rolig nat. Godnat. Karamba! Jeg må måske have lov til at forestille mig Titus Thomsen. Myren er enevoldsen. Mig en fornøjelse. I lige måde. Ja, så er det vel på de tider et stykke godnat. Godnat. Ja, så godnat da. Hvad siger de?
Jeg sagde godnat. Godnat, godnat. La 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 la. Jeg bryder mig ikke så meget om sang på denne tid af døgnet. Nå, de vil måske hellere have en lille historie, som de behager. Der var engang en stor lodden bamse, der hed Georg. Hvad elskværdig at lukke vinduet inde på deres side. Det trækker. Atchi! Klap, klang. Tak, det var pænt af dem. De vil måske ikke mere høre om den store lodne bamse, der hedder Georg. All right, da. Men så må de først gøre mig en tjeneste. Vinduet her på min side. Luk det, så er de søde. Ved de, hvad jeg synes? Nej. Det er måske første og sidste gang, vi to mødes. En gang er ingen gang, vel? Lad os lade, som om vi er gift. Ja, ja, ja. Som de vil. Så kan du kraftedeme selv hoppe op og lukke vinduet, Kælling. Og her kunne jeg for eksempel starte med at betro dem, at jeg er blevet onkel. Det er rigtigt, jeg fulgte selv min bror hen på fødeklinikken, hvor han så gik frem og tilbage, sådan som man nu gør, når man er på en fødeklinik, meget nervøs og så videre. Så kom jordmoren ud med det lille barn på armen. Min bror får hænder, greb fat i det og råbte, hurra, det blev en dreng! Nej, sagde jordmoren, det blev en pige, og slip sig mine tommelfingre. På vej ned ad trappen deroppe fra fødeklinikken, så sagde han til mig, at du kan vel ikke betro mig. Du ved vel ikke, hvornår er man ligesom min kone. Så sagde jeg, nå, det kommer an på, om hun ligger på enestue eller fællestue. I forgårs kom min kone hjem, hun havde været på udsalg, og kom hjem med sådan en ny hat, hun havde købt med sådan en stor dås kirsebær ved den ene side, og sagde, hvad synes du om min nye hat? Og sagde, jeg synes, den ser farlig ud, sagde så, sagde hun, det er jeg ked af, for jeg holder så meget af kirsebær. Og sagde, det, jeg holder meget af stæklever, men det regner sgu da ikke rundt med op i hatten. Klokken slår 11 på det gamle engelske herresæde. Inde på sin seng i det smukke boudoir sidder den endnu smukkere borgfrue, 21 år. Hun ringer på klokken, tjeneren James kommer ind, og så ser hun på ham med sine store, sensuelle øjne og siger, James, tag min kjole af. Ja, fru. James, tag min hofteholder af. Ja, fru. James, tag min BH af. Ja, fru. James, tag mine trusser af. Ja, fru. Og James, næste gang jeg ser dem i mit tøj, bliver de fyret. Et nyt skandale sygehus, hvor man er ved at lave en tilbygning. Nogle store og kraftige, som jeg, murer arbejdsmænd, står og er ved at drikke en håndbager og drive den af. Forbi kommer en overlæge, ser disse murarbejdsmænd drive den af og siger, nå, ja, det var murarbejdsmand, man skulle have været. Hvorpå en af de store murarbejdsmænd vender sig og siger til lægen, du kunne jo bare læse videre.
Så var der den aarhusianske hjemmeværnsmand, som for første gang skulle springe ud med faldskærmen. Og så nu ligger det jo sådan, at udstyret i Aarhus, det ikke er helt up to date. Så da han stod op i flyvemaskinen, klar til at springe ud, så sagde sergeanten til ham, ja, du Egon, altså, den her faldskærm, du har på, den er fra 1914. Og jeg vil sådan set råde dig til, at du venter med at udløse den, til du er sådan 10 meter over jorden. Nå, sagde Egon, men hvad nu, hvis den ikke folder sig ud? Åh, hold da kæft, man, sagde sergeanten. 10 meter, det kan du da falde. En mand, der havde en meget fin kat, som han holdt meget af. Og da han skulle på en forretningsrejse til London, så bad han sin bror om at passe godt på den. Allerede da han kom ud i lufthavnen, ringede han til sin bror og spurgte, hvad han gik. Den er død! Røret på. Han blev meget fortvivlet og rejste til London og fik overstået sine forretninger derovre, men han var jo helt nede, da han kom hjem, bebrejdede han sin bror i stærke vendinger. Han havde været så brutal, den måde, han bragte budskabet på. Han sagde, du kunne da i det mindste for eksempel have sagt, at den lejede oppe på taget, og så var den faldet ned og havde brækket benet, og så efter et stykke tid, så kunne du have fortalt mig, at så var den død, eller noget i den stil. Nå, men vi taler ikke mere om det. Hvordan har mor det? Hun lejer op på taget. Så der kendte jeg engang en malkepige. En malkepige, hun sad ude på marken og malkede. Så kom alle kalene op fra gården, de kom styrtende ned og sagde, skynd dig væk, tyren er løs. Hun blev bare siddende stille, malkenes videre. Så kom tyren farne, stansede lige op og sang en lille en af Carl Nielsen og gik igen. Så kom kalene jo tilbage og sagde til pigen, var du ikke skrækslagen? Nej, så er hun ikke så skrækslagen som tyren. Men det er hans svigermor, jeg sidder og malker. Fru Jensen kom op til Sankt Peter. Hun ville gerne hilse på sin afdøde mand, og så sagde hun til Sankt Peter, undskyld, jeg kan vel ikke få lov til at tale med herr Jensen. Lå Sankt Peter mildt. Der er jo mange, der hedder Jensen heroppe. Det kan jeg jo ikke sådan lige finde ud af på et øjeblik. Har de nogle særlige kendetegn på ham? Ja, sagde fru Jensen. Han sagde på dødslejet, at hvis jeg var ham utro, herefter ville han vende sig i sin grav. Nå, ja, ham! Det er jo ham, vi bruger som ventilator. Tre drenge bliver kaldt ind til rektor. Og rektor siger, hvad er det, jeg hører om jer? Og I smider sten gennem ruderne ind hos naboerne her til skolen. Ja. Ja, indrømmer I? Ja. Og så siger rektor til den første, har du kastet sten gennem ruderne? Ja, det har jeg. Du indrømmer altså? Ja. Udmærket. Og den næste. Har du kastet sten gennem ruderne? Ja, det har jeg. Du indrømmer? Og så siger han til den tredje, har du kastet sten gennem ruderne? Nej, det er mig, der er sten. Ja, jeg må jo tilstå, at nu befinder vi os i området nede omkring Halmtorvet. Det ringer på døren hos en meget gæstfri dame. Og en herre bliver lukket ind, og da der så er gået et lille stykke tid, så siger hun, det bliver 100 kroner, hvorpå han lægger 200 kroner. Bliver hun meget glad for at sige, har du ikke lyst til at komme igen i morgen? Det gør han så. Og han ringer på samme måde og bliver lukket ind på samme måde. Det bliver 100 kroner, han lægger 200 kroner igen. Og han kommer igen tredje dag, det bliver stadigvæk 100 kroner, han lægger 200 kroner.
Så siger hun lige, inden han skal gå, hør, du er da vist fra landet af, hva? Så sagde han, ja, det er jeg fra Odense. Gud, det er jeg også. Så sagde han, ja, det ved jeg. Jeg skal hilse dig fra din bror. Giv dig 600 kroner. Kom jeg ind i en fugleforretning. Jeg ville så gerne have en papegøje. Og fuglehandleren viste mig en smuk fugl, som sad i et smukt bur. Jeg kunne lide den med det samme. Men undskyld, siger jeg så til fuglehandleren. Hvordan kan det være, at der er en rød snor i det ene ben på papegøjen og en grøn snor i det andet ben på papegøjen? Jo, sagde fuglehandleren. Hvis de trækker den røde snor, så taler den engelsk. Og hvis de trækker den grønne snor, så taler den fransk. Hvad så, hvis jeg trækker i begge snore på én gang? Så ryger jeg på røven, sagde papegøjen. Så var der aarhusianeren, der kom ind i en bank og gik hen til bankkasseren og trak et oversavet jakkevær frem. Pegede på bankkasseren og sagde, hænderne op. Sagde bankkasseren, gud ja dig. Hænderne op. Nej, gud ja dig. Hvorfor vil du ikke tage hænderne op? Nej, for du har taget den forkerte halvdel med. Jeg har en god nyhed og en dårlig nyhed til dem. Først den gode. Dette er det sidste Dirch Passer show. Og nu den dårlige nyhed. Det er højst sandsynligt, at vi vender frygteligt tilbage. Hvad har imod jeg godt med Dirch Bog-program 3? Kan det være, man gentager spøjen? Hvem vil klappe med på? Vores